Et relevant studiejob er den sikreste vej for de studerende til at få et fast arbejde. Det viser en ny undersøgelse fra fagforbundet Djøf. Mange af de studerende kæmper dog fortsat for at få et af de eftertragtede studiejobs. Petra her er i gang med en kandidatuddannelse i Human Resources på Handelshøjskolen i København. I sin fritid arbejder hun her. Hun er færdig med sit speciale til sommer og har i de sidste 3 måneder søgt over 30 studierelevante stillinger, men uden held. Det er jo dybt frustrerende. Man vil jo rigtig gerne have et studiejob, og man trænger til en succesoplevelse. Danske Studerendes Fællesråd erkender problemet med at finde relevante studiejobs. Det er jo et relativt stort problem, fordi man især i andre dele af Danmark end København ser, at der ikke er nok studierelevante jobs til de studerende. Det er især i den sidste del af studieforløbet, at det bliver svært at finde et job, fordi virksomhederne vil holde på de studerende lidt længere. Jamen, jeg har jo været ude at rejse 2 gange et halvt år, og det troede jeg var noget, de lagde vægt på, og det har jo ikke bragt mig nærmere en jobsamtale. Men man kunne eventuelt tænke over, om man kan integrere det her med virksomhederne i uddannelserne mere som i praktik eller projektforløb. Studerende som Petra, der endnu ikke har fået et studierelevant job, må overveje kraftigt, hvad de skriver i deres ansøgning. Det mener vejlederne hos Studievalg i København. Det er i hvert fald vigtigt at huske på, at det er en personlig ansøgning. Så det er jo mennesket, der skal frem. Og det handler måske også om at kigge på andet end formelle kvalifikationer. De er selvfølgelig vigtige, men også de uformelle. Hvad er det egentlig for et menneske, jeg er? Hvad er det for nogle aktiviteter, jeg går ind i? Har jeg fritidsaktiviteter, som er interessante, som arbejdsgiver kan bruge til noget? Det ved man jo godt, og det gør man også, men det er jo stadig demotiverende at blive ved at søge. Og i virkeligheden, så er der vel ikke noget råd. Man må jo bare blive ved. Om Petra får et nyt arbejde, må tiden vise. Hej hej. Hvert 5. medlem af Djøf fik deres første arbejde via et tidligere studiejob.